sådan en flot buket blomster med. Nej, nu har jeg ikke nogen blomster til Pirate. Det kunne være, I kunne hjælpe med at trylle nye blomster frem. Hvis I nu siger hokus pokus fiokus, så kan det være, der kommer nye blomster. Skal jeg prøve en gang? Hokus pokus fiokus. Nej, der kommer ikke nogen nye blomster. Det er jeg ked af, fordi jeg ville så gerne have blomster med til Pirate i aften. Og bagved mig. Nej, det er da ikke blomster. Det er da alle sutterne, der hænger herinde på væggen. Altså, og på buketten. Er det rigtigt? Så prøver jeg lige at kigge en gang. Det kunne jo være, der kom nye blomster. Der er der ikke kommet nogen blomster. Skal vi så ikke prøve en gang til? Så siger vi hokus pokus fiokus. Nej, der kommer ingen blomster. Så bliver vi nødt til at finde på noget andet, for jeg skal bare have et eller andet med til Pirate i aften. Under armen. Nej, jeg går ikke rundt med blomster under armen. Hvad? Den anden side af armen. Nej, jeg tror heller ikke, jeg har nogen blomster under den anden side af armen. Nej, vi må finde. Og på buketten. Er det rigtigt? Øj, I har jo allerede tryllet blomster frem. Tusind tak for hjælpen. Tak skal jeg have. Tak skal du have. Ja, se, jeg har helt glemt at spørge. Og der skal I bare se, at jeg har fundet til ham. En rigtig flot malebog. Der var bare et problem. Den var forfærdeligt dyr, den her. Den kostede 48 øre. Ja, og jeg har kun taget 50 øre med, så jeg har ikke rigtig haft råd til at købe farver. Men nu kan jeg se, I har forskellige farver tøj på alle sammen. Så tænker jeg på, kunne I så ikke lige prøve at række fingrene op alle sammen? Hører de voksne ikke med til alle sammen? Nå, det var bedre. Så tager lidt farve op på fingrene, og så lige puster det op til lidt blåt og striber og grønt og lyseblåt og brunt og lyserødt hernede og grønt og gult og orange og måske lidt voksenfarve her. Så behøver jeg ikke købe farver. Prøv lige at se en gang. I kan farvelægge den. Bare lige ved at puste farverne op til mig. Ja, det er selvfølgelig vældig pænt af jer. Men nu kommer jeg lige i tanke om, man kan ikke være bekendt og få en malebog væk, der er farvelagt. Så alle jer, der puster farver heroppe, op med fingrene igen. Suge farven tilbage og sæt den samme sted på tøjet, hvor jeg tog den. Så bliver den nemlig ikke nogen pletter. Så kan I se, så kan han selv farvelægge sin malebog, når han får den på tirsdag. Og han kan. Han bliver 6 år gammel, og når man er 6 år, så kan man godt selv farvelægge malebøger. Hvad er det? Hvem har taget de sorte streger? Hvad? Var det dig? Ja, det så jeg godt. Kan lige puste dem op til mig igen? Sådan her. Så kan han nemlig selv få lov til at farvelægge sin malebog, når han får det her på tirsdag. Tak skal jeg have. Så skal han pige til at hjælpe mig heroppe. Han pige, der vil hjælpe jer. Vil du godt hjælpe Pierre? Vil du det? Så kom du lige heroppe på scenen. Så bare se, du får måske plads til at komme igennem der. Måske. Jo, det gjorde du. Kom du bare heroppe. Velkommen. Og hvad hedder du? Rebecca. Og jeg skal høre, at du er sådan en rigtig prinsesse. Det er du, og det var rigtig godt, for det er sådan en, jeg skal bruge nu. Og I ved godt, rigtige prinsesser, de har prinsessekroner på, så du skal lige have sådan en fin prinsessekrone på her. Sådan der. Og så skal jeg fortælle dig, at hernede i Torbæk, der boede der i gamle dage en prins. Han hed prins Ferdinand. Og så en dag, så var prins Ferdinand ude og gå en tur herude i skoven. Og så mødte han en heks. Og så tryllede heksen ham om til noget. Og kan I gætte, hvad var det en prins, han kunne blive tryllet om til? En frø, det er nemlig rigtigt. Så nu skal I bare se, her, der har vi prins Ferdinand. Og så tænke på, om vi ikke skulle prøve på at hjælpe prins Ferdinand til at blive tryllet tilbage til en rigtig prins igen. Skal vi gøre det? Altså skal jeg høre, er der nogen, der kan huske, hvordan er det nu, man skal gøre for at trylle en frø om til en prins? Så kan man kysse. Er det rigtigt? Nå, jamen ved du hvad, så tror jeg, at... Nej, jeg tror, nu skal du se, hvordan vi gør det her med kysse. Jeg tror lige, vi tager prins Ferdinand, så putter vi ham herned, og så tænker på, om du kunne tage et kys sådan lige op på dine fingre, sådan her, sådan, og så lige puste det over til posen. Vil du prøve at gøre det? Sådan. Og så skal I bare se, så lykkes det. Så har vi fået tryllet prins Ferdinand tilbage igen fra frø til rigtig prins. Vil du prøve at holde ham op, så de kan se, hvor flot prins Ferdinand han er? Nej. Prøv lige at se. Nej, ved du, han er da ikke blevet tryllet helt færdig. Jeg tror, det kun lige det overhovedet, vi fik tryllet. Ja, jeg tror lige, vi skal prøve at sende et lidt større kys herover. Skal vi prøve det? Vil du prøve at sende et kys herover igen? Sådan. Og så tager du prins Ferdinand op. Så tror jeg, det lykkes den her gang. Prøv du lige at vise, hvordan prins Ferdinand han ser ud, når han er en rigtig prins af Torbæk. Sådan.
og se. Nu var du så dygtig til at hjælpe prins Ferdinand, så tænk på. Tak skal jeg. Kender I godt en sang, det her Bjerget sagde til månen? Den kender I godt, så tænk på, hvis jeg nu spiller den for jer, vil I så synge for mig? Det glæder jeg mig til at høre. Så kan det nogle gange lyde sådan her. De børn, der var her i går, sang en lille smule højere. Der var faktisk også lige et par af de voksne, der sang med. Og nu kan jeg se, nu står de voksne og tænker, det vil jeg forfærdeligt gerne, Bjerget. Jeg kan bare ikke huske teksten. Ja, det skal jeg ikke være ked af, for jeg har lige fået rulletekster. Og nu skal jeg lige sige, der var lige et par ord, som var lidt svære at stave til, så lav en lille tegning i stedet for. Jeg håber, I kan følge med alligevel. Skal jeg prøve en gang til, og så lyder det sådan her. Ikke så højt, men det var smukt. Tusind tak for sangen. Tak skal jeg have. Og se, jeg går den og bliver sulten. Og det kunne jo være, mor har lavet mad til mig. Jeg prøver lige at gå ind og kigge. Jamen, det har hun, og nu skal I bare se, hvad hun har lavet til mig i dag. Hvor ser det her bare lækkert ud. Og I kan godt se, hvad der mor har lavet. Sild! Nej, det er det ikke. Det er ild, det her. Jeg glæder mig til, at jeg skal smage det. Og ser det ikke bare lækkert ud, det her? Nej, hvor smager det godt. Jeg tænkte på, vil du også gerne smage? Nej, så spiser jeg det selv. Mor kan det for brændende kærlighed. Ej, var det godt. Men I må love mig en ting. I må aldrig nogensinde gå hjem og spise ild. Det er kun Bjerget, der må gøre det, for I får nemlig halsbrænde. Og måske også brændte mandler. Øj, hvor smagte det godt. Men ved I hvad? Nu er jeg altså kommet til at spise lidt for mig, der mors den gode mad. Og I ved godt, hvis der er, man kommer til at spise lidt for mig, så kan man godt gå ind og få ondt i maven. Og nu har jeg fået skrækkeligt ondt i min mave. Og... Nu har jeg det allerede meget bedre. Men prøv lige at se, nu har jeg sådan noget fint papir her, så kan man lige rykke nogle små fine stykker. Og skal man altid huske, man lige skal runde hjørnerne først over i den her side. Når man gjort det, kan man lige runde dem herover, og så skal I bare se, hvad jeg har taget med. Faktisk helt over fra Kina. Jeg har nemlig fået en meget flot vifte. Og ved jeg godt, det er jo ikke helt sommer endnu, men det her får det ikke til at ligne bare en lille bitte smule sommer. Og når klokken bliver 16, så kommer jeg tilbage med en helt anden forestilling. Kan I have en rigtig god dag på Dyrsbakken. Måske ses vi igen en anden gang. Tak for nu. Er der flere sutter til Bjerget? Kom du herind, så skal du bare se. Og hvad hedder du? Niklas, nu skal du se Niklas. Når